Hej, jeg hedder Peter, og jeg glæder mig. Jeg glæder mig, fordi jeg til januar skal være med på en Joffi-konference, som handler om Bibelen. Så kan du have tænker, hvem er han? Jeg er altså mig, Peter, bor her på Amager, er gift og har 3 børn. Men egentlig så skal det her ikke så meget handle om mig, men om den bog, som vi skal beskæftige os med på den konference. Det betyder sindssygt meget for mig selv. Bibelen er helt suverænt den vigtigste bog i mit liv. Helt uden sammenligning, og det er den af flere grunde. Først og fremmest selvfølgelig, fordi det, der står i den, det passer. Sand bog, det er min overbevisning, og det er også hele mit livs erfaring. Men mere end det, Bibelen er ikke bare sådan en sand bog, sådan om et eller andet, sådan ligesom at man kan tænke, at det er sandt, at der var en fransk revolution i 1789. Bibelen er sand på en måde, som betyder noget. Bibelen har en kraft, som ingen andre bøger har. Bibelen har på en måde kraften til at sætte mennesker i forbindelse med den Gud, som den handler om. Og det gør Bibelen til noget enestående, og hvordan man så læser i så fantastisk en bog, det er noget af det, som konferencen handler om. Husk din Bibel.